Kan du ikke lige dele dem her? Jo, men til hvem? Jeg tror, det er hele klassen, men undtagen Laura. Ja, klart. Det er jo ikke en taberfest. Hvad spørger jeg til klassen? Du er inviteret til min fødselsdag den 22. i første kys med Anthony. Lasse! Gæt, hvad er du inviteret til? Det ved jeg ikke. Hvad? Hvad er det, fødselsdag? Wow, jeg tror ikke, du havde nogen venner. Jeg har altså venner. Det er bare pæst. Men god fest. Hvad laver du her? Jeg er blevet inviteret. Jeg har ikke inviteret dig. Hvad fanden laver du? Prøv at se, hvor klam du er. Ej! Hvad fanden er der galt med dig? Stop det af. Lad mig være. Du skal ikke tage dig af hende. Hun er bare et fuckhoved. Synes du ikke, jeg er klam? Nej, jeg synes ikke, du er klam. Er du sikker? Jeg er sikker. Hvad laver du? Vil du ikke låne mine bukser, siden din er lidt hjemløs? Nej, det er lige meget. Det er jo det, som er sket. Jeg skal følge hjem, eller? Det kunne du godt.